Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til Minecraft og Adam på den øde ø. Ja, vi ser også i solnedgangen. Jeg har jo glemt det til, hvad hvor mange dage jeg har været her. Det er jo også fint nok, men ja, det første man lige lægger mærke til, det er hvordan jeg ser ud. Ja, mit udseende. Ja, det er fordi den drillede lidt med hvordan min skin skulle se ud, men det her, det var så det jeg kunne, hvor jeg kunne komme tættest på. Jeg har da i det mindste bukserne, og så også en lille smule af min ansigt. Men jeg vil se, om jeg om i den eneste Minecraft-video, om jeg kan få mit skin tilbage. Ja, det er ikke lige det bedste, man kunne få. Godnat, alle tingene. Og jeg tænker, at i dag, der kommer stranden en lille smule større, men ikke meget. Og så også måske en lille farm kommer til at være her, fordi stranden, det giver mening, så der kommer noget plads til, at farmen kan være her. Ellers så er der jo ikke nogen farm. Så jeg tænker, at der var meget sand i minen. Så jeg løber lige ned i min... Ej, skal det seriøst lige ringe nu? Okay, jeg går lige ind på hver... Kom nu. Yes, weather clear. Boom, så er vi nede igen. Og ja, så er vi i gang med at mine. Jeg synes, det var meget uheldigt, da jeg mistede min skin. Ja, det er ikke lige det bedste, man kunne få. En masse sand. Nej. Det er det, der er det. Det, man skal passe på, når man miner ude på en ø. Ej, der er bare oversvømmet direkte ned i minen. Det gør det også sådan, hvor... Jeg gør det herop. Det er mest sikkert, fordi så ved jeg, så kommer der ikke vand ind i minen. Fordi det er lidt irriterende, at der kommer vand ind i minen. Men det her sand om bag huset, der er der jo ikke noget, så der kan jeg jo godt mine noget. Så der måske ikke kan komme noget herom. Sådan. Sådan der. Kom her til daddy. Jeg har jo sovet i min seng, så når jeg spawner igen, hvis jeg nu dør, så er chancen meget lille for, at jeg ikke spawner derinde. Fordi nogle gange, så driller maskinen lidt, og så spawner jeg ikke her. Det var for eksempel det, der skete med, derfra han prøvede min labyrint i en af de andre videoer. Yes! Det er meget svært, det her. 18 sand, det er da nok til et helt paradis med stranden og det hele. Okay, nu skal jeg se løje, hvordan man laver en strand. Ej, seriøst lige minet der. Hov, jeg glemte helt at sige noget. Ej, det var bare... Ej, jeg troede helt, at jeg bare var sådan... Ej, hvorfor... Ej, det mener du ikke, Adam. Jeg har lige spildt en masse tid, på grund af, at jeg ikke snakkede, fordi jeg tænkte... Åh, jeg spiller bare helt normalt Minecraft, og jeg optager ikke noget på YouTube, fordi... Det er faktisk lang tid siden, jeg optager noget på YouTube. Fordi det er faktisk i dag, jeg også har optaget den video, hvor jeg spiller 8-delsfinalen nummer 2 i Champions League, men ja. Så men vi kører videre ind igen. Nu håber jeg, at jeg kan få lidt mere her på stranden. Og ja. Det kører derude af her. Det synes jeg i hvert fald.
Ja, hver gang jeg ser det der skin der. Jeg håber bare, der kommer noget andet noget. Men jeg har simpelthen lavet en masse her. Og ja, så vi skal bare have en masse jord. Og det er der jo selvfølgelig nede i mine. Så jeg løber lige derned. Men vi klipper ikke. Fordi jord, det er jo meget... Der tager ikke lang tid, før man har minet rigtig meget jord. Så ja, vi klipper ikke, fordi det tager så kort tid. Det er det smarte ved jord, når man miner jord. Ja, det er det faktisk. Og ja, så vi kører videre. Og ja, vi gør. Vi kører bare videre. Nej! Hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor gjorde jeg det? Ja. Ja, det er et godt spørgsmål, men hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor gjorde jeg det? Ja, hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor gjorde jeg det? Jeg skal langt ned. Er der noget jord hernede? Håber jeg godt nok. Eller er der bare sten? Åh, oh, der var lige noget dårligt lyd der. Åh, ew. Der er ikke noget jord. Men så må vi jo bare bruge vores 15 jord, jeg har lige her. Så nu, jeg skal snart også have en stige her, eller en trappe, så jeg ikke bare skal hoppe eller holde af inden, så jeg kan hoppe. Det er ret irriterende. Det synes jeg. Og den skal vi gå med. Og vi skal også have en rive. Og ja, så skal jeg jo også have noget, så skal jeg jo have noget, hvad nu det hedder. Jeg kan ikke engang finde ud af at sige, hvad ting i Minecraft hedder. Adam er en kæmpe noob. Det er lidt skørt at sige, Adam er en kæmpe noob. Og så siger man bare, noob. På den måde, sådan, noob. Ej, hvorfor synes jeg, det er så sjovt. Det er bare sjovt på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvorfor. Men det er det bare. Af en eller anden grund. Og her kommer vores mark til at være. Ja, den gør. Den kommer til at være lige her. Og det kan jeg ikke ændre om på, fordi sådan er jeg. Sådan er det. Den skal være lige her. Lige her. Marken skal være lige her. Jeg bare får sige sådan noget. Nu har jeg sagt lige her mange gange. Og så er der også lige... Ej. Ej, nej, nej, nej. Nu skal jeg jo bruge... Ej, hvorfor miner jeg det her? Det kan da godt bruges til... Åh, nu skal... jeg skal gå det en tak ned, fordi ellers så får det ikke vand. Og jeg gider ikke hente iron for at... Fordi det er jo langt nede. Så det tager jo lang tid, hvis jeg bare skal finde iron. Til at jeg kan lave en spand. Så den kommer til at være hernede. Og ja, vi kører videre. Ja, det går faktisk. Jeg synes faktisk, hvis jeg skal tale lidt, så... Jeg synes faktisk, det går meget godt her på kanalen. Indtil videre, fordi... der sker meget her, og jeg har faktisk... Jeg har faktisk fået 2 subscribers med, siden jeg kiggede på, hvor mange subscribers jeg havde sidst. Da jeg kiggede sidst, det var også ret dejligt. Her kommer det ene til at være 10 stykker jord. Så skal jeg bare have 10 stykker jord igen. Til den anden del af det. Hvad er det der? Er det der ikke jord? Liste jord. Hvad hedder det? Det hedder jord, som også betyder død. Ej, hvor dejligt. Så nu miner vi lige en masse jord. 3. 4. 5. Okay, det går hurtigt. Sådan skal det gøres. Men hvad det? Nå, det er ikke noget. Men vi er optaget i præcis 10 minutter nu. Og ja, jeg kører videre
med at få det her jord her. Det er noget af en krig om at få det her jord her. Otte. Så mangler jeg kun lige to. Og de ligger jo lige der. Ti. Og der er også lige en her. Så er det 11. Så vi har lige præcis nok. Skal lige være en der. Sådan. Og det passer også med, at der snart er solnedgang. Og det hele passer bare. Det er jo nærmest bare et paradis. Sådan som det kører. Yes, og så 1, 2, 3, 4, 5. Og så har seriously 6, 7, 8, 9, 10. Så har vi lavet en farm. Ej, dejligt. Så skal den bare rives. Og så skal vi have noget af planten med. Og vi har ikke seeds. Og så bliver det svært. Det bliver svært at gro noget, hvis man ikke har nogen seeds. Ja, det bliver det. Åh, det er så uheldigt. Så skal jeg ind på noget af det andet. Det er meget uheldigt. Så ved jeg ikke, hvordan skal jeg så få mad? Jeg har ikke noget. Kan man craft seeds? Vent. Få noget, hvis jeg smed den. Ej, ew. Jeg fik ikke noget. Det er uheldigt. Det er mega uheldigt, fordi... Den er svær beslutningen, fordi... Enten så skal... hvordan gør man? Det er svært, når man... Når man ikke kan... Lige at spille med monster, fordi så kunne jeg få kødben af dem, og så kunne jeg lave noget bogmil, og så kunne jeg gro noget flot her, så der kom noget græs, og så kunne jeg lige plukke det, og så var der seeds, og så kunne jeg plante det der, og så fik jeg brød, og så det hele bang. Men det var så ikke så godt i dag. Så det her, det blev en cirka 13 minutter lang video, så tak fordi du så en video. Husk at subscribe, nemt det er lækkert, hvis du gerne vil se flere videoer, så bare gå ind på like. Hvis du gerne vil se flere videoer, så bare gå ind på min kanal, den gaming. Hej, vi ses i næste video.